Ja. Nok nemmere at putte dem på. Hvordan det lige sådan skal vende her, tror jeg. Putter dem på sådan der. Vender sådan der. Nej, det synes jeg meget. Det er ligesom et nærmest ligesom puslespil at samle. Det er ligesom at købe sådan et puslespil, man skal samle. Det er bare i tredimensionelt. Det er ligesom sådan et tredimensionelt puslespil. Man kan bruge det som hyggehobby og så samle alle mulige modeller. Men det er altså ikke billigt. Det kan koste over 2.000 kroner at købe sådan et hus. 2-3.000 kan det godt koste sådan et. Men der er så også mange flere tusind dele, så det tager mange dage at samle. Så der er sådan en kompakt klump af ting. Og så vil jeg sige, at der bliver hele tiden noget, der skal på. Så skal vi have samlet skal alle de dele her. Jeg skal bruge to af den her. Men det er bedst at finde de dele frem, man skal bruge for dem frem. Og skal bruge to af sådan nogle mærkelige dele der. To af dem igennem her. Som, men nu, fordi de ligger sådan lidt rundt omkring. Jeg kan ikke lige genkende, hvad er det for noget. Det er den her måske. Det er heller ikke den der. Den del er ikke den der. Jeg kan genkende den. Hvad det er for noget, det her. Det ved jeg ikke, måske. Nå, men lad os prøve at finde den der. Sådan en del mere her. Men jeg er også ved at være træt. Den kan også godt sidde op på noget andet, den her leder efter her. Den kan sidde op på noget andet. Ellers så kan den være faldet på gulvet. Den kan også ligge lige foran mig. Jeg kan bare ikke se den lige nu. Ellers sidder den her på. Jeg vil nødt til at lige stille kameraet. Jeg vil være træt på. Det kan også være, at den er på gulvet. Jeg kan ikke finde den. Nej, det er den her, sådan, den der del, vi lige har brugt. Jeg leder efter, at skal bruge to af dem. Jeg vil lige sætte den ene på her. Altså, den sidder måske på en del. Jeg må jo tage mig til en del af gangen op. Jul. Og now. Der. Når ikke her, så er der sådan nogle dele her. Eller heller ikke den. Så er der de der kroge debedutter her. Man kan også se, mine hænder er ved at blive sådan tør, men jeg er også ved at blive ældre mand jo. Man kan også se, mine, jeg synes, mine hænder er ved at rynke. Men jeg er så også, jeg er jo 56 år jo. Jeg kan også se, mine fingre er ved at blive lidt sådan rynket. Så det er simpelthen fordi, jeg er ved at blive gammel, tror jeg. Der bliver huden sådan rynket. Det er det, jeg tror, der er ved at ske nu. På mine hænder, man kan godt se. Mine hænder bliver sådan mere rynket der, men det bliver også, når man bliver ældre, så bliver det sådan, hænder bliver helt rynket der. Yes, men det kan simpelthen være, at den ligger på gulvet. Ligger heller ikke der. Ligger heller ikke her. Yes, jeg må lige tage alle delene op. Den kan også godt ligge, kan ligge på gulvet også. Det er heller ikke den der.
Og heller den der. Nej, ved du hvad, jeg kan ikke finde den. De, måske den ligger på gulvet. Så, jeg kan ikke finde den. Der er også noget andet, der fandt på gulvet. Må så bare droppe den del, jeg kan ikke finde den nu. Så bare gå videre, der mangler en del der. Så skal også have noget cola. Der mangler den del. Jeg kan nok ikke finde den. Jeg kan ikke finde den lige nu her. Nej, der mangler sådan en her. Jeg skal bruge to af dem her. Jeg kan også lægge ikke der. Så det ved jeg ikke, må jeg prøve at undvære. Ja, det er så nogle håndtag. Vi kan ikke lave det håndtag. Vi kan gøre en af dem. Jeg ved ikke, hvor den er røget hen. Så må jeg gøre den der, skal på der. Og så skulle der så sidde de der håndtag. Jeg skal have to af dem der. Det er så heller ikke sikkert, det er dem. Jeg er også ved at være træt. Det ligner ikke nogen af de der. Jeg kan ikke genkende delene her. Jeg kan ikke regne ud, at det er den her ding. Ja, der er sådan to der. Det ligner, det er nok ikke dem. Jeg er også ved at være træt. Jeg kan ikke finde ud af det mere nu. Måske har jeg brugt den. Jeg kan heller ikke finde de to der. De to, mærk de der dele der, som skal sidde her som form for håndtag. Jeg kan ikke finde den. De er også væk, så jeg ved ikke, hvad jeg har siddet og lavet her. Så ved du hvad, må ikke den sidde. Prøv at se her. Må ikke den, den skal ikke se sådan noget måske. Det er med katten, man kan pille af. Det kan man, ved du hvad, de sidder simpelthen på. Det er derfor, de sidder på her. Den ligger lige foran mig her. Jeg har ikke fået skilt den ordentligt ad. Det er fordi, jeg ved ikke, hvordan det egentlig ser ud. Nu fandt den anden væk. Den er her. Og den anden var lige foran mig her. Jeg kan bare ikke, nu er jeg ved, jeg er ved at blive træt. Nu ligger der. De triller jo væk. Så vi kan godt lige lave dem. Lige tage med igen her. Nu. Det er altså lige for den på her. Den sidder på der. Det er rigtigt nok. Og så skal vi lige lægge den væk igen. Det er sådan ekstra en så. De der skal på her, så må jeg lige sætte kameraet ned. Nej, jeg ved ikke, hvordan delene ser ud jo. Så jeg kan ikke se noget. Den skal ikke se sådan noget. Put der lige, det er sådan nogle til et styr. Det er sådan et ATV-styr, som de kan sidde med i hånden. Det er ikke sikkert nu, at vi lavede 49. Det er ikke engang sikkert, vi gør det på 10. Du har set der hele tiden, der mangler nogle masser af dele. Så det bliver jo nok over en time igen så. Nej, den skal sidde der. Den låser så det hele her. Den låser det hele. Der er også noget der, der skal garanteret sidde noget andet. Så det er sådan en ATV-agtigt. Men det hele tiden, der er mange, men jeg tror ikke, det er alle dele. Det er jo ikke alle modeller. Så er der sådan en køler på her. Den skal sidde foran. Der kan man også putte, hvis der var nogle ekstra. Jeg har også nogle ekstra nogle, man kan bare putte lys på. Dem var der ikke nok af lige nu. Så skal den presses ned her. Det er sådan en, hvad hedder sådan en
ikke en køler, det er sådan en kofangeragtigt, nej det hedder det ikke, jeg kan ikke huske hvad det hedder, det er sådan en, men hvis man påkører dyre og sådan noget. Det er ikke en kofanger, det hedder noget andet, og jeg kan ikke huske hvad det hedder, man har også på lastbiler. Så der kan man også sætte som lygter på, jeg har nogle masser i den der, der ligger bag mig her. Så skal vi have hjulene på. Nej, det er så ikke alle delene på den der. Vi skal lige have hjulene på, men de kan vendes. De skal vendes på en bestemt måde. Det er faktisk meget gode hjul. Skal have nogle flere hjul. Der er så nogle de hule indvendige, så de skal vende ind af. Og der er ligesom nogle nav her. De der nav, de skal vende ud af. Så de skal sådan presses ind den her vej, sådan at de ser sådan ud, og de huler sådan et hjulfæld ud af her. Det der skal være ind af. Altså hjulfældet skal være ud af. Og det der hul skal være ind af. For dem, så man faktisk godt vende den forkert, det fik jeg også gjort. Sådan der, så bliver det på den anden blevet låst fast på en eller anden smart måde. Det kan jeg altså ikke huske, hvordan det gør. Det gør den så ikke på den der. Nej, det er bare hjulene. Ved du hvad, vi skal bruge fire af de der. Det er jo så til hjulene. Så de skal så ind der i hullerne her. De skal ind her, men lad os lige gøre det, mens kameraet nu er tørst igen. Nu kan jeg have et drink, jo. Nu må jeg vente til at være færdig med det her. De skal proppes ind her. Når hjulene er blevet låst fast på en anden smart måde, på den anden der. Nu sidder jeg og savler sådan noget ud over det hele, det beklager meget. Spønt og savlet, jeg ved sgu ikke hvad der sker her. Nu falder den af her, nu skal vi have hjulene på, de kan så komme på nu. Og de der fælger skal være ude af her. De hjul sidder så ikke så godt fast på den her. Nej, de bliver ikke låst, de kan godt falde af og slås med lejer sådan helt vildt. Skal have hjulene på her. Så det kan simpelthen være, at den er færdig nu. Det tror jeg. Jeg synes, der mangler noget sæde og sådan noget. Det gør der så ikke. Den skal så se sådan ud cirka. Det er sådan en ATV, ved du hvad, det vil jeg altså ikke kunne regne ud. Der kan man selvfølgelig sætte mand her. Der er ikke nogen mand lige nu her. Jeg ved ikke, om jeg kan få ham af. Det kan jeg altså ikke. Jeg kan ikke gøre sådan noget med en hånd. Kan vi få med? Nå, det er også lige meget. Lad os få dem hen. Men sådan skal den se ud. Så jeg kunne godt, hvis den skulle se sådan ud, der, så vil jeg få noget lidt lyst til. Alle de der, hvis jeg beholdt den her model, så kunne jeg hælde det op i kassen som lyst til. Så vil jeg få den der også, så det er måske, måske skulle gøre det, det ved jeg ikke. Den er der også, det er sådan en ATV, men du ikke, det er sådan, jeg synes bare den skulle være, som den var der. Det vil jeg lige tænke over, sådan er som her. Så, men det er klart, jeg bygger den sådan der, så får jeg lidt dele. Til gengæld så finder jeg aldrig de dele igen, jo. Hvis jeg skal bygge noget andet, den anden der, den er sådan komplet, så jeg tror bare, at jeg beholder den, så den anden, det ved jeg ikke, det vil jeg lige tænke over. Så, må jeg lige ikke bruge de dele til noget sådan. Men da, nu skal vi have skilt den hele ad her. Vi har 5 minutter, men du kan godt bare, vi skulle bare stoppe videoen, selvom jeg ikke blev færdig, men så skal vi skilte noget nu. Det skal jeg lige tid til, der er mange dele.
Så vi lige, fordi skal jeg lave den anden også. Lige få den ud. Nej, så bare lave den der ATV, halløj. Så... så vil jeg få lidt løsdel, men det gør vi så ikke. Jeg laver bare den bil, som jeg... Det var derfor, jeg købte den, synes den bil så god. Og så lige husk at få skilt den rigtigt ad her. Men der mangler, jeg synes bare, at vi skal stoppe videoen inden... lige den der skal jeg have min kniv til at skille ad. Men venter lige nu, væk tid til det nu. Nej, nu kan jeg ikke huske, hvad jeg skulle sige der. Nej, lad os prøve at holde videoen i tre dele. Så kan jeg sidde og skille resten her. Stille og roligt. Ej, den er også sat sammen på sådan en mærkelig måde der. I er mange forskellige lag, jo. Så jeg kan ikke sådan lige regne ud, og hun har siddet så hurtigt. Jeg prøver, at jeg har kun 2 minutter tilbage på videoen nu. Så vi skiller ikke på gulvet. Vi kan skille noget ad. Vi kan skille noget af det ad. Nu kan jeg heller ikke finde ud af at snakke mere. Jeg tror, den første del af det Lego-bit er klar til at gøre offentlig. Så vi skiller det der. Der mangler en mere. Der er sådan en gravko. Nej, og så gav mig sådan en bunke dele her. Jeg har så ikke regnet ud, hvordan man lige skulle lave en ATV ud af dem. Så det har jeg altså ikke lige fantasi til. Men nogle mennesker kan gøre det. Så der er så mange, der bliver ved med at være dele, der skal pilles af. Og nogle sidder altså godt fast. De sidder altså, fordi de sidder i lag, jo. Au, min negle her. Jeg skal bruge den der kniv der. Jeg gider ikke at sidde og gøre det her under tidspres. Så nu kom den af, for så risikerer at stikke mig og sådan noget. Den sidder jo vildt godt fast, den her. Det er ikke meningen, at man kan ikke få den af. Den skal sidde sådan. Så springer det over det hele her. Nej, det er den der sort del, det er sådan en, den skal være sådan, det er ikke meningen. Den ser sådan ud, jeg prøver at klare, jeg kan ikke få den fra en anden, jo. Nej, jeg kender ikke de dele, så jeg skal lige have den af også, men jeg tror, vi har ikke mere tid nu. Vi har mere tid. Vi har 1 minut. Ja, det må jeg sidde og gøre alene, det der. Lige prøve at få noget mere ind. Vi kan ikke nå det. Så kan simpelthen ikke... vi kan ikke nå det. Næsten nå skilten ad. Jeg skulle lige bruge 2 minutter mere. Så er den næsten, nu er den næsten fra en anden, mangler lige den her. Så jeg vil lave den sidste i morgen. Så, og det er sådan rimelig genialt. Og så mangler lige de 2 sidste. Det er at sidde og gøre længe. Lad os få skrevet videoen. Nej, det var den der. Vi mangler den sidste. Mangler den der, det vil jeg gøre i morgen. Lave den her. Så må vi så stoppe videoen. Så må vi lige nå drikke det sidste cola, måske. Ja, godnat, skål. Yes, skynd os stop. Og godt.